Ja, det er stadigvæk mørkt. Og de er der stadigvæk. Nu står de der på døren. De må da gå væk på et eller andet tidspunkt. Hvad? Goddag. Undskyld, goddag. Har du brug for hjælp? Hvem? Ja. Hvem? Hvad er du for en? En nisse. Okay, hvad sker der? Hvad er alle de her for nogle... Hvad er det, de her grønne nogen? Og hvor var det dig, jeg så her den anden dag? Det ved jeg ikke helt måske. Okay, hvad sker der? Hvor... Jeg forstår slet ikke noget. Nå, okay. Stort problem. Ja. Min farmor, de ødelægger, og det er de lige snart. Ja, er det nogen, der kommer og ødelægger? Jamen, har det noget at gøre med de der tordenvejr og det her med, der var... Det var godt nok voldsomt. Ja, det var det. Okay, og det bliver ved med at være nat. Okay. Kan du fortælle os noget mere om, hvad der er sket? De gamle, de ødelægger, de smadrer, og dræber. Okay. Er det de der grønne nogen, der gør det? Det er det. Og nogle andre også, siger det. Ja. Hvad er det, de ødelægger? Er der andre nisser? Okay. Hjælp os. Hvad skal vi hjælpe med? Vi skal bare hjælpe os. Okay. Hvad siger du? Skal vi hjælpe ham? Vi bliver da nødt til at hjælpe ham. Ja, ved du hvad, lille ven, vi skal nok hjælpe dig. Hvis vi kan komme forbi de her zombie nogen her. Hvis I gerne vil komme og forsøge de her zombie-tiderminister, så skal I komme ned lige her under, hvor jeg er de her. Okay. Ja. Det er en genial idé. Vi har en tunnel. Okay, David, kan du... du har en økse. Kan du lige... Ja, du kan også bare lave den ved siden af. Jeg så bare, det er der lige her. Der. Jeg har også en spade. Vent. Du har hakken. Så har jeg hakken, ja. Kommer du med? Nå. Jeg tror ikke, han kan klare det. Jeg okay. Måske skal vi mere nedad. Skal vi mere nedad? Ja. Okay. Hvis det er selv for ikke. Men det er bare... Kan jeg måske ikke knippe stenene i søvn? Au! Undskyld! Faldt han ned? Ja. Er du okay, Nisse? Hvor skal vi grave hen? Okay, jeg tror, vi er ved... Hvor skal vi sige, at vi går ned? Tror jeg ikke, vi kan grave mere ned? Nej, ved du, nu han sagde bare, at vi skulle komme ud. Og så må vi se, om vi kan... Skal vi ikke op, eller vi skal komme ud? Er der nogle zombier her? Okay, der er ikke nogen zombier her.